Så vil vi lige slutte af med vinterro, hvor vi har KVS Rixer, vi har KVS Cursor, og vi har SU Arvelus. Og nogle af jer har måske hørt, at det er ikke sådan at få KVS-sorter i markedet længere, og det er kun KVS, der selv markedsfører dem. Men i Hornslet Købmandsgård, der har vi også KVS Ru, og vi har adgang til de nyeste sorter, og det er både Rixer, som er den allernyeste, og Cursor, som vi introducerede sidste år. Så det er stadigvæk muligt at få de her Pollen Plus sorter i markedet. Ser vi på landsforsøgene 2024, jamen så kan vi se, at Rixer ligger i top. Vi har Arvelus, som ligger umiddelbart efter, og vi har Cursor, som på samme udbytteniveau på de her 102-3 stykker. Så nogle rigtig, rigtig stærke sorter, når vi snakker udbytte. Sygdommen i ro betyder selvfølgelig også en del, og det er jo altid lige med at få dem timet, og ikke skulle sprøjte under blomstring og andre ting. Så nogle sorter, som har en fornuftig resistens over for brunrust, er absolut at foretrække. Og der har vi SU Arvelus, som vi har på markedet i et par år nu, som ligger allerbedst også i 24, men også i de foregående år. Det er suverænt den bedste af de afprøvet på brunrust. Og vi har KVS Rixer, vi har KVS Cursor, altså Pollen Plus sorterne her, som ligger lige midt i feltet, og absolut sådan, at der hvor de skal på et lavt niveau, 10, 11, 12% i 24, så der hvor det absolut er godkendt, når vi snakker brunrust. Når vi snakker standfasthed i ro, det er jo en anden ting, som er rigtig, rigtig vigtig. Der må vi også sige, at en af de sorter, som er allermest standfaste, jamen det er SU Arvelus. Og det er sådan lidt en indviklet graf, og det skal jeg beklage. Men hvis I kigger på den øverste hoppe, så har vi de blå søjler, det er den ubehandlede del af landsforsøgene. De røde søjler, det er den behandlede, altså hvor man har lavet en vækstregulering. Og af de ubehandlede, der kan vi se, at SU Arvelus, det er den, der har den laveste karakter for lejesæd, altså den mindste tilbøjelighed for lejesæd. Dernæst så Rixer, det er en af de absolut stærke, også når vi snakker lejesæd, ligger her i den gode ende også, og specielt hvis vi laver det vækstregulering, så ligger den absolut i bund. Så jeg vil sige, at Arvelus, det er den stærkeste, vi kan få på standfasthed. Dernæst så er Rixer som den nyeste, som fra KVS af, den næstbedste, når vi snakker standfasthed. Og vi har Cursor, som jo har givet meget højt udbytte over på år, som ligger midt i feltet, når vi snakker lejesæd. Så som sagt, en nyhed til jer, Rixer. Fremragende både til brød og til foder. Meget standfast, god sundhed og udbyttepotentiale, det er helt i top. Og så er det selvfølgelig en Pollen Plus, når den kommer fra KVS. Cursor, topudbytte over 2 år i landsforsøgene, og et godt strå, en god sygdomsresistens, og en rigtig, rigtig stærk sort, som I ikke går fejl af. Og så har vi SU Arvelus fra Sarten Union, som er som sagt ikke en Pollen Plus, men hvor man har en lille smule populationsro blandt i, som sikrer bestøvningen, sådan at vi ikke får risiko for meldrøjer. Og meldrøjerisikoen, kan man sige, den ligger jo på samme niveau som alt andet ru, selvom at det er en SU-sort her. Det er i hvert fald de erfaringer, vi har gjort os over de senere år. Glimrende standfasthed og meget høj sundhed, så også en virkelig stærk sort at kigge ind i.